né? Sim. Wie er sagt, was er. Dum, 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 dum. Inden du går, må jeg så ikke lige få et billede af dig på min mobiltelefon? Jo, må du kom lige herhen. Vi skal falde lige så snart, han giver slip på dig. Vi skal falde så snart, han giver slip på dig. Ellers var det godt, Kalle. Det er godt, du griner, og det er godt, du vaklede. Det er så fint ud. Det er fint. Åh, oh, tak. Tusind tak. Det var selv. Skal du have en uden tøj også? Nej, tak. Præcis. God jul. Hej. Hey, nu stop bag dig. Jeg må tale plastik til. Jeg tror, han er en gang til. Tuba, man! Ja, okay, giv sind, giv sind. Oh, jeg er glad for at gemme mit ansigt. Tag en til, hvor du kigger tilbage, og så siger Tuba, man. Og så lander lidt mere herover af, fordi at du skygger fuldstændig for Thea, når du vender rundt. Jamen, det er fordi, jeg gemmer mit ansigt, fordi og vi kører. Yep. Fanden, er jeg ikke god nok til dig, eller hvad? Jeg har sådan en skalatrøj på, så skal jeg tage min store t-shirt. Jeg kan godt lide det ansigtsudtryk, Marie. Jubi! Jeg gjorde det! Okay, wow. Tak. Jeg sidder og fuck. Vi slår så meget om til morgen. Er det ikke også lige meget, hvad jeg siger egentlig? Bare Sander går ind, hvad jeg skal sige. Okay. Ej, jeg gerne, når hun griner. Jeg må spørge, prøv at grine lige op i din ansigt, Sander. Okay. Hvor er jeg holder med? Okay. Vi slår så meget om til morgen. Til morgen tror jeg ikke. Og det smager en masse, det kan jeg ikke. Min lever, det gør det automatisk. Nå ja, god idé. Det er jo så snæv af dig, hvis du står der. Og skylder. Nej, sådan det går på spejl. Okay. Ja. Ja. Ej, det er undskyld. Ja. Ja. Vi kører. Var du ganske færdig, det her? Prøv lige at kramme ham en gang. Vi kan fortsætte den kram. Vi skal bare have lidt længere før, og så er vi færdige for det. Men ikke hvor Sander kommer. Føler mig her afvisen i dag. Kom hende igen så. Okay. Må jeg godt stille hende spørgsmål, sådan, så det lyder lidt mere naturligt, som at sige, eller skal de lære her eller her? Nej, det må du ikke. Okay, så lige kan. Vi går i hjørnet, lige over siden. Og det skal ikke være sådan noget snit, bare sammen bare. Men bare lige sådan, så du det kan der ikke endnu. Jeg er problemer med det. Jeg skal bare have det. Yes. Det er nemmere, da du står og kigger ud. Det giver mig simpelthen gassen, der er det. Hva? Du gør sådan her. Her skal jeg ikke. Her er der altså noget. Okay, prøv at. Jeg giver ikke det der fisk. Det er bare det, jeg sidder.